folkens, og velkommen tilbage til Modded Pondus. Det er AP her, stadig med nissehu på. Den her, den er prærekordet før jul, fordi som sagt, jeg også lige fik afsluttet sidste afsnit, men så er vi på juleferie lige nu. Jeg har dog fået opgraderet alle de her Draconic Evolution Infusers. De er nu Wyvern level, men jeg vil gerne have dem endnu højere op. Og det kræver, at vi får det her Awakened Draconium. Og det bruger hjernedødt meget strøm på at blive produceret. Jeg er i gang med andet batch her. 83% den står helt stille, og jeg tænkte, hvad sker der? Det er helvedes til. Jeg har gennemgået alle kablerne. Jeg har lavet hele kabelføringen om til det her Draconium Draconic Wireless i stedet for. Og det gik bare mega langsomt. Okay, så tænkte jeg, så kører vi op i toppen. Så kigger vi, hvad sker der her altså? Jeg havde jo 270 millioner RF på lager. Og den er tom. Den er fuldstændig tom. Det vil sige, at da jeg gik i gang med at crafte det, så den første, så sugede den bare hele multiausen til at lave den første. Det gik mega hurtigt. Jeg var helt oppe at køre sådan, fedt, og sådan noget. Og så lavede jeg en til, og så brugte den al strøm herinde. Jeg så efterfølgende lige været op og slukke for den, og så opgraderede den til Energy Core Level 3, så den nu kan have 1,6 billioner RF. Men det er for sent. Skaden er sket. Jeg skal nu stå her og vente. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage, men den nærmer sig lige så stille nu. 88%. Men det går langsomt. Så vi skal have fikset et par ting i det her afsnit. Vi skal have opgraderet den her til noget endnu højere. Jeg kan lige prøve at se her. Eller vise jer det. Når jeg så slukker for den, det kan jeg lige så godt gøre. Og så siger jeg sluk. Og så laver vi den en højere, ja. Hov, og den skal også lige vise guiden. Vis guide. Så begynder den at bygge stort set ind i den her. Så det er lidt kadab. Den kommer også snart i kambolage heroppe. Men jeg kan nå en til i hvert fald. Hold da fanden bliver stor. Og prøv at se her, level 4, hvad var det, den sagde? Level 4, det samme, massive redstone, det er jo egentlig ikke, hvor det skal være henne, 54 draconium blocks, det er altså fuldstændig crazy, det er mega meget, heldigvis så har jeg rigtig meget, niveau 4, 9,8 billioner RF, det burde altså også, det burde kunne holde noget tid, det gør det altså. Men det er en kerne af hvad? Af redstone blocks, og så kommer draconium blocks udenpå, tror jeg. Ja. De er herinde, skal det være redstone. Det må være de røde der, det betyder. Men inden da, så skal jeg gøre noget ved elevatoren, fordi ellers så kører jeg lige op i den. Og det går ikke. Så vi går lige ned. Tear down. Yes. Activate. Sådan der. Så kører den i hvert fald. Så den elevator skal nedlægges, og skal finde på noget andet. Så er der en anden ting, jeg skal vise jer, og det er den her totalt simple Wither Skeleton Farm. Jeg har stoppet den igen, fordi den er rimelig effektiv. Så der er ikke behov for, at den kører særlig meget. Næsten 2 stakke skulls. Det, som der sker, det er, at der er nogle fans, de skubber dem herover i den her væg. Så står der en fan hernede, den skubber dem lige i den her. Au, chok. Og den her, den masher dem, smadrer dem. Og der er max loot på, der man kan putte op til 10. Og så har jeg puttet beheading bare op til 5. Der kan også komme 10 på det. Det kunne være, jeg lige skulle gøre det. Men der skulle man lave nogle hjelme og sådan noget. Det var sådan lidt kedeligt. Men I kan prøve at se her. Det vi gør. Nå ja, så har vi herover. Det var den første, jeg brugte til at slå dem ihjel. Det var den her grinder, mob grinder fra Draconic. Den er helt crazy. Den slår bare ihjel, og der kommer ikke så mange hoveder osv. Så jeg bruger den anden i stedet for. Så ryger det ind i chesten. Chesten har også en udgangspunkt med et filter i. Det her filter, det kasserer sulfur, kul og stensvær. Det dropper rimelig mange stensvær. Den der skal også have kasseret. Hov, der er det blå af. Jeg kan ikke finde den. Okay, fedt. Og mine kabler også. Tak. Okay, vi tænder lige skiseløjer. Der, så spawner de. Så skulle jeg nok lige have tændt den først og den først. Sådan der. Så kører det.
Nu kan I se, at jeg sugede det hen til mig, for jeg har også bygget en magnet. Og jeg har bygget sådan en Advanced Ring of Regeneration. Så hele tiden nu har jeg... Og så også Speed. Jeg har Speed 2 på konstant. Regeneration 2 på konstant. Og så har jeg sådan en magnet, som suger alt til mig. Og der står det bare og smadrer derudad. Og det stiger lige så stille. Lækkert, lækkert, lækkert. Jeg fik lige samlet lidt op her. Det var ikke med vilje. Sådan der. 50, 51 hits. Ro på, ro på, ro på. Vi har ikke brug for mere. Det er så godt, så godt. Der er ingen grund til, at den bare skal stå og lagge serveren. Så den bliver bare slukket. Sådan der, så kan den stå og passe sig selv. Uden at lave noget som helst. Nu hørte jeg en lyd hernede fra. Det kan være, I også lød den. Lød den. Det kan være, I også hørte den. Awakened Draconium Block. Nice. 8 stykker af det. Fordi i de næste grind-session, der skal vi have lavet 8 af de her. Næste level er injectorsene. Før var det Wyvern level. Nu bliver det Draconic level. Og der bruger en helt blok Awakened. Og så ellers bare Wyvern cores og sådan noget. Det er det simpelt nok. Bortset fra, at det er en netherstar per styk. Lidt hurtig hovedregning, jamen så er det jo sådan set 2 per opgradering, fordi vi skal have... Nej, vi skal kun have en af dem. Og puha. Så er det bare 8. Det er den der. Nej, det er 2 styks. 2 per styk, så det er 16 wither. Netherstars, sorry. Netherstars. Ja, okay, vi har 9. Så det... Ej, det bliver easy. Det bliver easy. Lad os prøve at sætte den første gang. Men vi skal ikke hoppe i... Altså... Vi skal ikke blive snyttet den her igen. Nu skal den åbenbart bare have tid. Og lad os lige få sovet os. Så det er det hele taget lader. Ej, det er ikke den, vi sover med. Det er den der. Sådan der. Åh, mand. Og det er fedt, I tog så godt imod forrige afsnit. Det var helt crazy. Med strømkongen. I kan se, at jeg har fået udvidet mit wireless setup også. Og smider vi lige det der glas ud. Hej hej. Og så går vi lige i maskinen og smider den der ind der, som vi ikke kunne finde. Og det var relay. Og så kan I se, hvis man lige har brug for at tømme sådan et... Det der er noget strøm, der står content save, så kan man lige lave den til 2 IO'er. Og så sætte dem over hinanden, og så lave den tilbage igen. Så bliver den lige nulstillet. Dut, og så kan vi... relay crystal. Ellers kan man ikke. Energy relay crystal. Energy relay crystal. Nå. Det var godt, jeg lige skulle vise det. Lad os prøve at se her. Den charger... Ikke også? Jo, det gør den. Men den charger ikke så meget, for den hiver det med det samme ud af netværket. Og det er jo højst sandsynligt, fordi jeg er nede i workshoppen. Så alle de nye enheder her, de har plads til rigtig meget strøm. Der er 4,6 millioner i den. 4,8 i den. Og de er bare ved at lade op. Og der er slet ikke nok til at give videre til netværket. Så her, det er de 25 millioner, og de går ned i workshoppen hernede. Sådan der. Så det kører, som det plejer at gøre. Okay, der er brug for meget mere strøm. Jeg tænker, at vi skal også have noget backup strøm. Måske skal vi have en ordentlig reaktor, vi gemmer et eller andet sted, som bare kan pumpe strøm ind, så vi får fyldt det her op lidt hurtigere. For det kommer da til at tage lang tid, hvis den lige skal lave alt muligt. Nå, jeg må lige få flyttet på det her, så det første vi kan gøre i hvert fald er at opgradere den her core. Måske skal jeg lave den her trappe, jeg snakkede om, et eller andet sted her. Ellers laver vi det med teleportering. Det er måske endnu federe. Nu står den og lader op, og jeg fik lige brugt tiden på at lave sådan en avanceret dislocator og en pedestal til den. Og her sætter jeg pedestalen, her sætter jeg dislocatoren, og så håber jeg, at jeg går herhen og højre... Shift-højklikker? Nej. Nej. Okay. Shift for details. Shift right click to open GUI, shift scroll to cycle destination, shift scroll, den har ikke noget nu, shift right click, oh man, den har ikke noget fuel, den har ingenting,
Hvad bruger den som fuel? Det ved jeg ikke. What? Okay, det kan være, jeg måske lige skal tage med en gang ind og læse om den. Blup. Tilbage igen. Dislocation. Advanced. Wow. 100 location. And uses Enderman's own pearls as fuel. Device can teleport you extreme. Det kan også teleportere over forskellige dimensioner. Shift right click. Ja. Yeah. Så er der en destination list. Der kommer en subscriber. Tak for det. Tak for det. Så kan man teleportere til den. Altså, så kan man... Ja. Man kan også teleportere spillere, og jeg ved ikke hvad. Nå. Okay. Jamen, har jeg Enderpearls? Jeg har Enderpearls på mig, så det er derfor, jeg kan add a fuel. Okay, men lad os lige add fuel. Vi tager lige lidt mere. Okay. Hvis vi står her, så er det første sted, vi skulle kunne komme hen. Roof. Lad os nu lege, vi lukker op til reaktoren, ikke? Så her, sådan der, så siger vi shift højreklik. Så den allerførste, vi siger add new. Set here. Nej, add new. Ja, den kalder vi så energy storage. Yep. Tada. Det skulle så være her. Okay. Så kan vi låse den. Godt. Så langt, så godt. Så skal vi... hvor skal vi så hen? Så skal vi måske herned. Så siger vi, vi skal også have en til vores marker. Skal jeg holde det på engelsk, eller hvad skal jeg? Det ved jeg ikke rigtigt. Vi tager den her. Shift højreklik, så siger vi add new, så siger vi fields, det betyder sådan marker på engelsk. Yep, den låser vi også. Udi. Okay, det er bare lige til at starte med det her. Så man, vi kan lige lave en sidste en. Jeg tænker, at vi kunne lave en lidt en, vil være herinde i Versingers base, ikke? Er det ikke, har han ikke en hemmelig indgang her, der har en julekrans på? Og de er lidt mørkere. Nej, jo, der. Okay, så her. Shift højreklik. Add new. Versingers base. Commit. Okay, så kan vi sige... der, energy storage. Venstreklik. Nej. Right-click. Wow. Det var rimelig nice. Det virker. Okay, så skal vi ned på Living Quarters. Så skal vi også lige have lavet til alle de andre baser, selvfølgelig. Men nu viser jeg bare lige, hvad tanken var. Jeg har også en, der kan sende mig hjem igen. Som godt nok ikke har. Den er kun 17 uses tilbage. Men det gør ikke noget. Der. Nu prøver vi at putte den på. Nu har den nogle ting, jo ikke? Energy Storage Room. Ja, okay, vi kan lige omdøbe den. Nå. Så højreklikker jeg. Åh, nej. Okay. Så hvis vi kigger på den. Hvad var det så, jeg skulle gøre? Venstreklik. Shift højreklik. Nej. Hvis jeg nu har den her, altså, hvordan kan jeg så ikke, skal jeg sætte den op i hånden virkelig? Nej. Okay, det er måske ikke sådan, jeg skulle blære mig med den. Og så siger vi shift højt her igen. Sæt her. Remove. Vi låser lige. Der. Så er den låst til Versingers base. Ej, den er da lidt åndssvær, den ikke? Shift. Shift right click, så åbner den GUI. Shift scroll to cycle destinations. Okay. Shift
så skifter den jo bare hernede, mand. Der. Jamen, det kan man ikke. Det kan være, fordi keysene er sat forkert eller et eller andet. Men det skulle ligesom være, at pedestalen netop skulle... Okay, sidste chance. Sidste chance, mand. Der. Så kan man lave en pedestal. Simply right-click with the charm in your hand to place it on the pedestal. Og så kan du bare right-click pedestalen for at teleportere. Ja. Så bruger man, tager man ikke skade, og den bruger heller ikke fuel. Minuset er, at du kan ikke tage den med. Ja, det er rigtigt. For at fjerne den fra pedestalen igen, shift right-click med en tom hånd. Ja, tak. Men når den holder en basic charm of dislocation. Okay. If you hold shift, all the names will be hidden except the one you are looking at. Okay. If you hold shift, all names will be hidden except the one you're looking at. Jeg falder stadig en bønne af den. Der. Det er markerne. Ja. Er der nogen af jer derude, der ved, hvordan det her skidt virker? Hvis jeg sneaker på den. No. Venstreklik. No. Shift højreklik, så tager jeg den op, ja. Okay. Det var da noget fjolt, det her, hva'? Tager vi den her, så ser vi. Hjælp. Teleport. Kalder vi den bare det. Skulle det så hjælpe noget med... Der stod i hvert fald et andet med, at man kunne omdøbe den, men så... Det var ligesom ikke. Det var ligesom ikke planen det her, vel? Nå. Jeg må finde ud af det. Og så må jeg se, om jeg ikke lige kan få det vist ordentligt, når jeg rent faktisk. Når det lykkes mig at finde ud af det. Hvis det lykkes mig at finde ud af det. Det er ikke engang sikkert. For det her, det kommer i hvert fald ikke til at gå særlig godt. Så skal man ligesom. Shift right click den, så skal man shift right click den, så skal man. Sætte, hvad den skal være. Hvad hvis jeg vælger alle sammen? Det kan man ikke. Basic and space. Den kan jeg sige set her. Ej, det er jo åndssvagt, ikke? Fordi... Sådan der. Så kan jeg i hvert fald teleportere derop. Og ellers så må jeg jo bruge den her dying device. Den er i hvert fald cool. Bortset fra, den skal selvfølgelig have strøm og en telepad og alt muligt. Men det kan godt være, det er bedre. Her så kan jeg komme op i rummet. Så kan vi lige nedlægge alt det her, så byg Los Crazy. Okay. Jeg tror, det er det, vi må gøre. altså. I kan prøve at se her. Når jeg skal bygge de her, sådan, så er det bare de her, ja. Der havde jeg faktisk det hele, ikke? Der var bare lidt par mere withers, der skulle slås ihjel. Så var den god nok. Og det er selvfølgelig, fordi jeg går efter det her svær. Det kunne jeg give 35 damage, før der er upgrades på. Og det kan altså blive opgraderet. Først kan der blive lagt almindelige, ej ikke helt almindelige. Der kan blive lagt sharpness på, op til sharpness 5. Og så kan vi også kombinere det med nogle upgrade modules. Blandt andet er det denne her attack AOE eller bare attack damage. Og de giver altså crazy meget oveni. Så kan man sige usage på den. Så putter man den i der. Så skal man lige se, når sværdet kommer på. 75 så lige der. 75. Der 43.
43. Det er altså pænt meget. Og så er der den der Staff of Power. Det bliver helt crazy, det her. Så er jeg tilbage igen efter en del af grinding. Og jeg holder fast i mit dialing device. Højklik, så kan man låne nogle sedler ind i det. Og så boom, kan man flyve derhen. Den her, den skal jeg lige tænke over. Hvis jeg har nogle gode idéer til det, så må I lige smide det i kommentarerne. Det eneste minus for den er, at det er et kæmpe grind at lave den, fordi at det er en multiblok på 3x3. Bubu! Sådan der. No power. Skal den have strøm, tror jeg? Telepath not power. Det skal den. Okay. Heldigvis har jeg lavet mit wireless energi. Boo! Sådan der. Så er den fyldt op. Nice. Input tank. Do of the void. Nej, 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 nej. Nu stopper I. Okay. Target. Så skal jeg have target. Det skal have sådan en seddel der. Så skal jeg have min gøb. Jeg har sådan en target gøb et eller andet sted. Hedder den gun? Det ville da være for åben lys, hvis den hedder gun. Jeg prøver lige at søge på det. Nej. Noget med en marker? Nej. Okay. Indtil Ender.io. Så lad os se. Hvem finder den først? Hvem finder den først i listen her? Los Gunners Koordinat Selector. Okay. Den er her. Dudut. Og så skal vi have noget paper. Dudut. Sådan der. Okay. Så lad os prøve det. Op med det der. Vi starter lige med at lave det samme, som vi gjorde før. Det vil sige, at vi flyver op til denne her, og så står vi herover, og vi står herover ved den her, og kigger på den, og så tager vi der skyb. Skal jeg så skyde på klodsen på den? Det prøver jeg. Power storage. Okay. Så skulle jeg have et stykke papir. Der, power storage. Okay. Så går vi ind i denne her, og så putter vi vores papir ind. Der. Load. Så er koordinaterne loaded. Så tager jeg power storage. Teleport. Not enough do of the void to teleport. Kæmpe teleport. Fail det her, mand. Hvad tænker du på, AP? Hvad har du gang i? Der skal loades væske og alt muligt snask ind i det her. Hvorfor? Hvorfor gør du det mod mig? Den skal have en tank. Og the vat kan lave den. Så skal man greens of the end. Greens. Altså. Det er der. Okay. Glem alt, hvad jeg har sagt. Den her ord, den er bedre. Den er da blevet alt for dyrt, det her. Det er fuldstændig crazy. Okay, sidder jeg her og rander. Det må vi kigge på et andet afsnit i hvert fald, for det bliver der ikke i det her afsnit. Det er da helt sikkert. Ind med jer igen. I skraldespand med dig. Ind med Los Gøbers. Det her, det ved jeg ikke. Det smider jeg ud over kanten i ejerskab. Nu har jeg det i hvert fald væk. Farvel for evigt. Jeg fik ikke løst det her problem. Jeg fik ikke løst noget som helst. Til gengæld for jeg grindede for at bygge det her. Den her crazy telepad og den her crazy dislocator. Men ellers, altså det kunne også være, at jeg så er bare ligeglad. Så tager jeg den bare i hånden, så løber jeg bare rundt med den. Og højreklikker, shift højreklikker. Bum, så siger jeg bare hej hej. Jeg skal derhen. Og så siger jeg bare, hej hej, jeg skal til Værsingers base, jeg er ligeglad. Altså, så kører den på Enderpearls. Det er da godt, hvad det faktisk bare var det letteste. I det mindste, hvis der er ikke skade på det. Så laver vi lige her, så står vi her, så siger vi, bum, så siger vi, kitchen. Står vi her. Højre klik. Boom. Ny. New, siger vi. Køkken betyder det.
Og så bare hjemme, så man ved. Ej, bare kitchen. Hvor mange køkkener tror jeg lige, jeg får? Commit man. Lås. Sådan der. I got it. I got it. Og så går vi i workshop. Der. Og så alt efter, at jeg skal op eller ned, så skal den være her. Og så laver vi en new, der hedder workshop. Commit. Lås. Sådan der. Og så vil jeg bare lige sådan... Jeg kan... Fields... Okay, hvis jeg shift-klikker på den her, så kan jeg se Fields, Bashing Space, Kitchen, ned til højre der, Workshop, og det var den nederste. Og den øverste, okay. Det er da den fedeste måde at gøre det på. Så tager vi lige en stak eller to af dem, shift-højreklikker, og så siger vi bare lige Add Few. Nej. Cancel. Add fuel. Hvor meget fuel kan du have på dig? Det skal altid være sådan, så jeg ikke løber tør, når jeg er ude i Art of Ender Pearls. Ja, ja. Men shift-klik. Sådan. 50. Art of Ender Pearls. Ja, okay. Har jeg så ikke flere Ender Pearls. 26 til, tager lige 16. Shift-klik, så kan du lige, bum, sådan der. Okay, så koster det ikke. Nogle koster 2, og nogle koster 1, er vi ikke glad. Det gør vi. Så kan det være, at senere putter en op på i Living Quarters. Men så kan vi dække den til, og så kan vi lave den store power-ting. Og så står der ikke noget her. Det er bare ærgerligt. Alright, så inden vi stopper her, så er der også tid til at åbne julegaven. Og jeg er ret sikker på, at det er Mission, han har lavet en julegave til mig. Så nu lægger vi lige tingene ind her, og så kigger vi på, hvad der dog skulle gemme sig i den her kiste. AB, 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 til AB. Der. Flot julekiste. Rød og lækker. Åbner. Unnamed spell. Okay. Og en bog. Ja, lad os starte med bogen. Højklik. Hej AB, glædelig jul. Tak, i lige måde der, Mish. Jeg har lavet en gave til dig. Håber noget, du kan bruge. Jeg har set, at du har problemer med at udskifte kabler i dit gulv. Ah, ikke mere med en shrink magic. Højklik med magien og vælg det navn og symbol, du gerne vil have til den. Ja, hvis du fortryder, kan du resette den inde i inscription table for Ars Magica. Okay. Højklik, unnamed spell. Sådan der. AP Shrink. Det var et meget godt navn, synes jeg. Så skal vi bare lige have et fedt ikon til det. Skulle jeg blive sådan mindre, eller hvad? AP Shrink. Det er et fedt navn. Spørgsmålstegn. Det gør vi. Nej. Okay. Sådan der. We like it. Oh yeah, nu skal jeg bare kaste den. Åh nej. Altså selvfølgelig kunne han ikke vide, at vi lige har skiftet alt kablerne ud, så jeg nu slet ikke har brug for at kravle nogen steder. Men lad os nu lege, jeg havde det. Jeg blev en lille røv og rotte. Jeg håber ikke, det holder for evigt, at det er en eller anden prank, det her. Nå, hvor er jeg nuttet. Okay. Tak for det, Damish. Nå, jeg kan stå hernede under og varme mig. Ah. Alright, folkens, vi når ikke mere det afsnit. Jeg fik teleporteret os en masse steder hen, og alligevel ikke. Og energiproblemerne, det er der overhovedet ikke styr på. Nej, jeg vil blive stå igen. Oh no. Okay. Hey, rolig. Kast med kigen, mand. Kan vi se herinde? Shrink 30 sekunder. Okay, 30 sekunder er det. Synes jeg kan løbe hurtigt. Måske kan jeg gemme mig for de andre. Hvis vi pvp eller et eller andet, så... hvem er det, der lige kommer der, hva'? Nå, det var ikke det, vi skulle sige. Tusind tak, fordi I gad at så med. Tak, fordi I har taget så godt imod de andre afsnit. Det er jeg mega, mega glad for. Jeg håber, I er klar på meget, meget, meget mere modet. For det er i hvert fald, og der er masser at lave endnu. Bare rolig. Og så som altid, jamen, så må I passe rigtig godt på jer selv, indtil vi ses igen. Hej.